totalt for pengene. Jeg fik nogle penge tilbage, og vi ser aldrig, hvor mange penge vi har fået tilbage, fordi og vi skal lige låse vores cykel op, og så kører vi et sted hen. Du holder lige min telefon af. Nu har vi gået den, så nu kan I se turen derhen, så ja. Så let's go! Ja, Aya. Rødt, som I kan se. Så ja, så vi får rødt omvej igen. Okay, omvej skal man være det. Så jeg ville lige køre over for sådan et andet rødt kryds, men det filmede vi bare ikke. Så ja, det er fordi, jeg kom til at sige noget, som jeg ikke skulle sige, så ja. Det er derfor. Men vi er der snart derhen, så. Nu er vi her, og vi bliver her faktisk lidt længe. Vi har med det, vi har kørt, og det vi har med. Men det her